Ui. Moonwalk. Hej sammen, velkommen til endnu et afsnit Minecraft her på Pixel TV's YouTube-kanal. Mit navn det er Anders. Og lad os se på, hvad vi lavede i streamen i mandags. I mandags rendte jeg rundt alene, fordi Tobias ikke kunne være med. Jeg fældede en masse træer. Og jeg begyndte at bygge noget trappeværk herinde. Og så byggede vi faktisk en hel etage ekstra på. Så det der skal ske i dag, det er at der skal bygges noget mere. Og jeg tænker at en timelapse er noget der ligner det samme som sidste gang. Det er faktisk lidt ligegyldigt, så kan I bare se videoen fra sidste uge. Så jeg tænker at lave nogle cuts, hvor jeg lige får bygget lidt på det her. Og hvis der sker noget spændende, skal jeg selvfølgelig nok vende tilbage. Det var igen Ops, der var inde at spille, og Ops lavede, nu skal I se, det var noget herover, tror jeg nok. Det er lige det der med at huske. Ops byggede noget her, det her. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, men det er da meget pænt. Sådan lidt for at køre huset færdigt måske. Nå, anyway, der skal bygges på det her hus, og jeg tænker at gå i gang med det samme. Og så vender jeg tilbage lige om lidt, når der er bygget noget mere, eller det hele. Det kommer lige an på, hvor lang tid det tager. Jeg skal lige have noget mad først. Så er vi klar. Så er jeg tilbage, og som I kan se, så er det blevet en del højere. Og den er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den er 11, eller det vil så sige 10 etager, ikke? Høj. Så det er den højde, vi går med. Jeg synes, det ser sindssygt fedt ud. Det er kun lige forsiden, jeg har fået lavet. Det tager lang tid, kan man vist roligt sige. Men det kommer til at se mega fedt ud. Nu skal jeg så ikke falde ned her, når den er færdig, og vi så får lavet land på toppen også. Så jeg har videre og bygge endnu flere etager, skulle jeg til at sige. Endnu bygge den ene af de andre sider, eller måske alt sammen. Lad os lige se, hvor lang tid det tager. Så ja, jeg kommer tilbage, lige snart jeg har gjort det. Så vi ses om lidt. Så er jeg tilbage. Og vi står faktisk lige nu oppe på toppen af kontoret. Skribentkontoret. Og der er pænt langt ned. Jeg tænker lige at gøre sådan, så vi kan prøve at kigge op over kanten her. Ups. Sådan der. Hvordan er det den vender? Prøv lige igen. Ah, det er fordi den faktisk skal sidde helt deroppe. Så kan vi gøre sådan her. Prøv lige at tjekke det her ud. Der er pænt langt ned. Som I nok kan se. Jeg tænker at jeg prøver at ender pearl derovre. Ja, derovre. Men hvis jeg gør sådan her, så vi kan se den. Bum. Sådan der. Hvad siger I så? Det er sgu da en meget fed bygning. Så mangler vi så bare alt det indeni. Der skal laves gulv, der skal laves trapper hele vejen op. Og der skal selvfølgelig også være lys, og der skal bygges kontorer indeni. Lige nu er der jo, er det bare et stort hulrum. Jeg skal lige dræbe den der creeper. Men det bliver simpelthen det, jeg når for den her gang. Det er taget. Jeg ved ikke, hvor lang tid at bygge det her og samle materialer. Og næste projekt bliver så at samle en hulens masse birchwood, så vi kan få lavet alt guld ind i skribentkontoret. Skribent højhuset, bygningen. Dø. Så ja, nu er jeg træt i mine fingre af at bygge så meget. Så men jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at stikke videoen et like, hvis I synes, det var sjovt eller spændende. Husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og husk at se med på mandag, hvor der er Minecraft stream. Og på Pixel TV's Twitch kanal. Og ellers, så må I have det helt fantastisk. Kan vi ses igen næste gang. Ha' det dejligt.